Det er det Galaxy S, som har et 5 megapixel kamera. Og jeg vil vise i dag lidt om Android-systemet og lidt om selve kameraet. Og jeg vil sammenligne den med mine erfaringer med iPhone 4. For det første skal man se, at man har rimelig mange flere indstillingsmuligheder, end iPhone 4 har. Men ja, de fleste af dem er lettere underlige, eller meget underlige, og sådan noget som smile detection, det fungerer ikke i mit tilfælde i hvert fald. Man kan ændre det meste, og både sådan noget som, hvidbalance og ja, ISO-værdi og sådan. Og den har også ret mange fede funktioner, for eksempel en funktion her, der hedder kontinuerlig optagelse, hvilket gør, at den tager 9 billeder efter hinanden på EVGA-kvalitet, og ja, det er en meget fed funktion, i hvert fald når man har et DSLR normalt. Jeg vil også lige vise, hvor lang tid den er om at tage et billede. Det er nemlig meget interessant. Se, nu trykker jeg. Og nu er billedet klar. Det er fucking langsomt. Man kan dele med ja, alting. Facebook, Twitter, e-mail, Lotan, all share, hvad det er. Okay. Så man kan se, så min Samsung Galaxy S meget langsomt at tage et billede. Men det er ikke det tekniske at tage et billede, altså du får ikke en lang lukketid. Det er fordi, den skal åbne det software, som kommer efter. Altså det er software, den bruger til at dele eller vise billedet med. Det er rimelig ynkeligt, at den her er så meget langsommere end en iPhone 4. En iPhone 4 gør det på ja, en 8-liter tid. Til gengæld så er videokvaliteten rimelig god. Den er faktisk på højde med iPhones, selvom iPhone har en ret meget større linse. Og den laver fin eksponering, altså den indstiller fin lysstyrken, mens du optager video. Men den fokuserer ikke, mens du optager video, og du kan heller ikke få den til det, selvom du trykker på skærmen, eller hvad du nu end gør. Det er der ikke nogen telefoner i dag, der gør. Jeg håber på, at Samsung Galaxy S' kamera software bliver rettet her med den nye opdatering. De har lovet, at der vil komme en ny og forbedringer til softwaret, til kamerasoftwaret. Og ja, jeg håber det kommer snart, for jeg er ved at være lidt træt af det. Samsung har også udtalt, at Galaxy S har et beta software, eller at de ikke er færdige med at udvikle det software, de virkelig har udgivet med telefonen. Og der har også været ret mange andre børnesygdomme i softwaret, lige da de udgav den. Nu skal man huske på, at det er Samsungs første Android-telefon. I hvert fald første high-end Android-telefon.